Vi har lært i corona, at, at forandringsparathed er et must, og det er noget, du skal kunne mestre. Vi havde nok alle sammen håbet på, at det var kun i corona, at det var sådan, det var. Men det mener vi ikke, at det er. Vi mener egentlig, at det hænger ved. Og det kan lidt ligne kaotiske tilstande. Det tror jeg ikke, det er. Jeg tror, at det her det er new normal. Og det er den her state of change, vi er i nu, hvor at det skal vi vende os til. Og det skal vi kunne præstere. Og det stiller nogle helt andre krav til os som mødested og som facilitator. Og det stiller nogle helt andre krav til vores medarbejdere i hverdagen. Vi tror på, at hybridmøder ikke kommer til at overtage. Det er ikke det, vi oplever. Folk vil gerne mødes fysisk, og folk vil gerne være meget mere sociale sammen. Og det skal vi udnytte, og det skal vi vende på, at det er det, de vil. Og derfor tror jeg, at vi kommer til at se ind i 2023, som nok skal blive godt på toplinjen. Jeg tror, at branchen har stadigvæk kommer til at klare sig godt på toplinjen, så lang tid gæsterne kommer. Det gør de stadigvæk på erhvervsdelen. Men det, vi ser ind i, det er, at vores bundlinje bliver tømt på grund af stigende råvarepriser, energipriser og forbrugsstigninger. Og det er det, vi er mest bekymret for.